Og velkommen til emnet omkring omkostningsfordeling. Dette emne er et af de helt centrale, når vi snakker cost accounting, og et af de helt centrale emner for jeres eksamen i regnskab. Når vi skal fordele omkostninger, så er det de omkostninger, som er svære at fordele, vi fokuserer på. Det betyder, hvis I husker tilbage til vores første teorivideo omkring faste, variable, direkte og indirekte omkostninger, så er det nu de indirekte omkostninger, vi kigger på. De steder, hvor I ser IPO her, det er det, man normalt på engelsk kalder manufacturing overhead cost, eller indirekte produktionsomkostninger. Og hvorfor er det så, at vi bruger så stor en del af faget og kurset her på indirekte produktionsomkostninger? Jamen det er fordi, at det er dem, der er svære at fordele i praksis, og derfor dem, som vi ofte vil blive gode til at fordele, da vi skal kunne dette. De direkte omkostninger behøver vi ikke særlig meget opmærksomhed omkring, fordi de er direkte allokeret ned på enten produkter, afdelinger eller kunder. Der i navnet. Den korte model, jeg gerne vil vise jer her, forklarer egentlig, hvordan vi ofte allokerer de her indirekte produktionsomkostninger. For et spørgsmål, jeg tit får, det er, hvad er den bedste metode til at fordele indirekte produktionsomkostninger? Og her er svaret. Det er den metode, der giver det mest præcise resultat med hensyn til fordeling af omkostninger. Og hvordan kan man sige, at det giver det mest præcise resultat? Jamen det er selvfølgelig på baggrund af, hvilken cost driver vi vælger. En cost driver, det er det, som driver en omkostning. Hvis vi tager analogien omkring en bil, jamen hvad driver omkostningerne til dæk på en bil? Jamen det gør antal biler produceret. Hvad driver elektricitet i en virksomhed? Det kunne være antal maskintimer. Altså hvor meget har vi tændt for vores maskiner? Så en cost driver er egentlig bare en aktivitet eller en omkostning, der driver en anden omkostning. Det kan også være, at man vælger at allokere de her indirekte produktionsomkostninger på baggrund af en direkte omkostning. Det vil sige, at en omkostning kan også være en cost driver. Men lad os prøve at løbe stepsene igennem her fra 1 til 5. Når man får en opgave omkring omkostningsfordeling, det kan både være simpel omkostningsfordeling eller activity-based costing, altså ABC-omkostningsfordeling, så skal man først finde ud af, hvad er størrelsen på den indirekte produktionsomkostning, som vi skal allokere. Så start med at udregne eller find, hvis det er beskrevet i opgaven, hvad er den mængde, vi nu skal allokere ud på enten produkter, kunder eller afdelinger. Når man har fundet den del, der skal allokeres, så skal man lede efter en cost driver. En cost driver vil altid blive givet i en opgave. Det er nemlig noget, man finder på baggrund af mange forskellige teknikker, der ligger ud over det, I skal kunne. Så i jeres opgave vil I få givet en cost driver, der siger, hvordan fordeler vi de her omkostninger på baggrund af en cost driver. Derefter så skal man typisk finde nogle fordelingsvægte. Så hvad har forbruget været per cost driver, som vi fandt heroppe i toren? For eksempel hvis vi kigger på batches, som vi kommer til at se i opgaven. Jamen hvis 75% af de batches, vi har sat op, de kommer fra en afdeling, det er afdelingen for ægte læder eller produktet ægte læder her, jamen så skal de have allokeret 39,47% af IPO'en, altså den indirekte produktionsomkostning. Den anden afdeling, som udgjorde 115 ud af summen, skal have allokeret de resterende 60,5%. Så når vi har fundet de her 203'erne, dem har jeg markeret grønne, fordi de relaterer sig til cost driveren, så er vi egentlig klar til at allokere IPO'en, vi fandt oppe i opgave 1. Og der kan I se her, at jeg har skrevet, det er egentlig bare at gange felt 1 sammen med felt 3, det vil sige de 18.000, vi skulle have allokeret, gange med 39%, det er det, vi har stående hernede, så allokerer vi 7.105 kroner til produktet ægte læder. Vores syntetiske
produkt, altså syntetisk læder, de får allokeret resten, som er de 60,5%. Når man så regnede de her 7.105 og 10.895, som er allokeret ned til de to afdelinger, og her kan jeg sige, bare roligt, vi kommer til at udføre de udregninger mere i detaljen. Nu vil jeg bare forklare den her korte skabelon, som man kan printe ud og tage med til eksamen. Så kan man til sidst kontrollere, om man nu har taget højde for alle ens IPO, altså ens indirekte produktionsomkostninger. Det gør man ved at summere alt det, man har allokeret ud, og ser, om man, som I for eksempel her, rammer det resultat, som man skulle allokere ud fra starten. Og her er det 18.000, som vi fandt oppe i etteren, step 1 hop, som vi skulle allokere. Så husk, udregn eller find IPO, bestem den relevante cost driver, udregn fordelingsvægten eller omkostning per cost driver, kan man også sige. Allokér IPO ud fra vægtene, og så have en kontrol af, om alle omkostninger er allokeret. Så det er en typisk fremgangsmåde her. Det, som jeg vil tilknytte, det er, at fordelingsvægten her kan også nogle gange være en sum, altså en absolut værdi. Det kan fx være, at man finder ud af, at omkostningen per cost driver er en bestemt mængde her, så vil det være det, man fordeler på baggrund af, og man vil få det samme resultat. Så den her fordelingsvægt kan også stå som en absolut værdi. Men lad os prøve at se, hvordan vi bruger de her fem steps i opgaverne. Opgaverne, som vi skal til at gennemgå nu, de er lavet således, at vi starter med en ret simpel opgave, hvor vi skal allokere vores IPO på baggrund af en enkelt cost driver. Bagefter så får vi i opgave 2 en afdelingsspecifik cost driver. Og til sidst så går vi ud og snakker ABC, Activity Based Costing, hvor vi fordeler omkostninger på baggrund af aktiviteter. Det er den mest komplekse måde at fordele omkostninger på, men hvis man gør den korrekt, også der hvor man vil få det mest præcise resultat. Og igen, det er ikke fordi, at en af metoderne er bedre end de andre, det er simpelthen hvilken en, som virksomheden vælger at benytte, der er relevant. Og vi er klar til at kigge på opgaverne.